den første nomineret er Andreas Krølle. Og det har vi valgt at gøre, fordi han altid er så glad og smilende overfor alle os. Den anden nomineret er Kasper Borne. Og ham har vi valgt at nominere, fordi at, han tager så specielt godt imod alle os piger. Og den sidste er Frederik Husted, fordi han altid er så... Fordi han altid er så hjælpsom, og han er bare sig selv hele tiden. Og vinderen er... Frederik Husted. Og du må gerne komme op på scenen. Så har vi valgt en lidt speciel pris, og det har I ikke selv fået lov til at stemme om. Altså, vi har ikke rigtig kunne finde nogen konkurrenter. Men den hedder Årets Pop. Og jamen, vi skal også sige det. Vinderen er Dennis i 3. år. Vi vil gerne se ham heroppe. Selvom der ikke er andre, der er så poppet som ham. Og vi vil gerne lige have, at I giver dem en hånd. So we get drunk, so it's we're just having fun. We don't care who sees. So we go out. So what? I keep it rolled up, sagging my pants like Karen, but I sure keep it real. For these hoes, it look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. And you're so foul with jeans on it, roll joints bigger than King Kong's fingers. And smoke them hoes down to their stingers. You a class clown, and if I skip for the down with your bitch smoking gray, hey. It's like a 17-18 beach fuzz on my face. Looking on the case, trying to find a hella taste. Oh my god, I'm on the chase. Chevy, it's getting kinda heavy. Relevant, selling it, dipping away. Time keeps slipping away. Sipping the sip. Ja, altså fortæl. Altså, jeg var i byen, ikke? Og så mødte jeg den her vildt lækre fyr. Ja, altså... Kender jeg nok ikke, vel? Hvad tid mødtes I? Altså, ja, vi mødtes vel omkring kl. 3. Vi mødtes lige ude for en flat, ikke? Oh my god, so meant to be. Oh my god, lad være med at afbryde. Nå, vi mødtes lige ude på flat, og så snakkede vi lidt, og så knaldede jeg ham. Hvad skete? Totally no brain. Can you say samfundsnasser? Altså, hallo, kan I ikke skride til jeres egen afdeling? De har jo ingen ret til at være blandt normale mennesker. Jesus, har I ikke papir? Ej, hvad skriver du? Fuck folk uden uddannelse, som er usociale. Fuck af. Det er klart. Det er mærkeligt, mand. Det er stadig forkert. Jeg fatter ikke skide af det der. Altså, hvad skal jeg have nu?
deltager lidt senere på aftenen, der bliver der kåret en konge og en dronning i gallaen. Og under jeres tallerken, der kan finde stemmesedler til både konge og dronning. Alle kan stemme, men det er kun tredje års, der kan blive stemt på. Stemmen skal afleveres inden 9:30 i de to blå, en rød for dronningen og en blå for kongen, som står hen ved baren. Og en konge eller en dronning kunne fx være en person, der gør noget specielt ud af sig selv her til aften, eller måske har været et forbillede gennem årene her på HTX. Og nu vil vi gerne præsentere det næste award. Giv en stor hånd til Sille og Natasha. Hallo. Den næste award, det er årets smalltalker. Og den første nominerede, det er Lærke. Den anden nomineret er Frederik Holm. Og den sidste er Stine Brun. Og den person, der vinder den award, er en person, vi mener, der har taget initiativ til at snakke med rigtig mange af os førsteårs. Og vinderen er... Stine Brun. Vi vil gerne se her på scenen. Og så vil vi gerne kåre årets stræber. Det er der mange af her på HTX. Vi har haft lidt svært ved at gøre det selv, så derfor så bad vi jo jer om hjælp. Og I har valgt at nominere Mads Helberg. Og Simon Elmer. Og Michael Mikalski. Og vinderen er... Mads Helberg. Jeg vil gerne se dig heroppe. Og så er det tid til at kåre årets bummer. Den første nominerede, det er Simon Lindberg. Og den kan jeg faktisk takke sine venner for. Vi vidste ikke rigtig noget om den, men det var noget med, at han snadede 3 vildt stykke piger på samme aften. Og så vil vi gerne nominere Kenneth Olsen. Han blev opdaget af sine venner i at have en aktiv Arto-profil. Og han skrev med utrolig mange piger. Og så har vi valgt at nominere Kenneth Olsen igen. Fordi han fik stjålet sine penge i Barcelona af en luder. Og vinderen er...
these hoes. It look clean, don't it? Washed up the other day. Watch how you lean on it. Eating some flour with jeans on it. Roll joints bigger than King Kong's fingers. And smoke them hoes down to their stingers. Ikke skid. Hvad med dig? I tjekke en rundt med hjem. Der er fredagsbar. Det er lavet turister. Så se, hvad der er. Hey, så drengen, skal I ikke have en godt tur? Det kunne da godt ske. Hey, Tisha, skal vi ikke spille Twist her? Jo, selvfølgelig.